Hej og velkommen til endnu en hyggelig strikkevlog. I denne vlog vil jeg give mig selv en udfordring. Jeg vil strikke Oh My Figure-kjolen færdig. Jeg synes, det kunne være rigtig hyggeligt at slutte den med en vlog, fordi jeg startede projektet med en vlog tilbage i september, og vi er nu slut maj. Jeg har også strikket andre ting. Jeg har haft andre projekter undervejs, og det er et stort projekt. Men jeg synes, det kunne være ret hyggeligt at give mig selv en udfordring at blive færdig med Oh My Figure-kjolen inden sommerferien. Ikke fordi jeg skal bruge den i min sommerferie, der kan man til at blive alt for varm. Men jeg synes, det kunne være hyggeligt på en måde at gøre rent bord, og så fokusere på nogle andre projekter i min sommerferie. Fordi jeg er ikke så god til det med at have mange projekter på en gang og sådan shoppet rundt imellem. Jeg har sådan tit sådan, nu er jeg dedikeret til det her. Og så hvis I så min forrige vlog, så ved I, at jeg er gået i gang med Busan-sweateren. At det faktisk er den, som jeg sådan måske kribler allermest for at komme i gang med. Men jeg er også meget grebet af Oh My Figure-kjolen og føler mig meget motiveret til at strikke den færdig. Og det er heller ikke et projekt, jeg har lyst til at tage med på ferie, fordi den fylder rigtig meget. Den fylder så meget, at projektet har fået sin egen taske. Det er en af mine sådan, hverdagstasker, og den er simpelthen bare proppet med Oh My Figure, fordi kjolen, den altså fylder en del. Og når jeg strikker, så har jeg også altid opskriften og en kuglepen med, fordi jeg sidder sådan og tager lidt noter. Det er det bare kruseduller. Jeg tager sådan lidt noter med, hvor langt jeg er nået og sådan, så det er sådan, jeg med mig hele tiden. Og så fylder. Den fylder. Ups. Den er lang. Den er meget lang. Ej, I kan slet ikke se det her. Jeg lover, at jeg prøver kjolen på et andet tidspunkt. Det passer bare ikke ind i mit program at gøre lige nu. Det vil sige, at jeg gider ikke lige nu. Men jeg har prøvet den på løbende. Jeg tror, jeg er sådan et stykke her over knæet. Så jeg mangler ikke så meget. Jeg vil tage den i den korteste version. Ikke at den bliver kort, den kommer til at gå cirka til knæet. Der er andre sådan, variationer af opskriften, hvor den går længere ned, og hvor der er sådan nogle slisser. Det vil jeg ikke lave. Jeg vil lave sådan et clean cut under knæet, eller omkring knæet, eller noget der omkring. Og så skal jeg selvfølgelig have strukket. Jeg skal have strikket nogle ærmer på den. Garnet har jeg vist fået præsenteret før. Jeg er ret sikker på, at den hedder Tencel. Det er sådan noget meget blødt og fint sommergarn, som ikke varmer så meget, og så er der en enkelt tråd mohair i. Så det alligevel giver det varme, men jeg forestiller mig, at det ikke bliver nogen sådan voldsomt varm kjole at have på, at den sådan kommer til at være okay. Men jeg har aldrig nogensinde før strikket noget, der er så stort. Aldrig. Jeg kan bruge den som halsterklæde, hvis det er, den går galt som en kjole. Ups. Så det er sådan set planen. Jeg vil prøve at se, om jeg kan strikke den her færdig inden sommerferien. Det kunne bare være super fedt at kunne afslutte den her vlog med at stå og have den på, og den bare er helt perfekt og færdig, og alt er, som det skal være. Der er ingen, der løber tør for garn. Der er ikke noget, hvor man tænker, det skulle være anderledes. Jeg håber, det kommer til at gå. Og så bliver det også bare fedt at kunne strikke den færdig og fokusere på nogle andre projekter i min sommerferie. Ej, hvorfor skal du larme? Min katte. Ups. Ej, du har krøllet min opskrift, Ishiguro. Altså, min kat, der lige synes, han skulle ned i tasken. Så, ja. Så vil I ikke hæppe på mig, at jeg når at blive færdig inden sommerferien? Jeg håber, at I vil nyde at følge med i min hyggelige strikkeblog.
tid til en hurtig strikkeupdate. Jeg er nået et godt stykke med Oh My Figure-kjolen. Jeg har strikket hoftedelen færdig og lukket af med italiensk aflukning. Det var faktisk første gang, jeg skulle prøve italiensk aflukning. Det var lidt svært, synes jeg, især i starten. Det gik lidt bedre senere hen, men lige... jeg havde virkelig svært med det der i starten, med hvor man skulle, og hvordan, og jeg var meget i tvivl, man gjorde det rigtigt. Men jeg synes, det er blevet meget pænt. Og så er jeg i gang med det første ærme. Og det er jo virkelig luksus at strikke ærme. Når man sådan har strikket hoftedelen, som bare er så bred, hvor man bare sådan, altså sådan hver runde tager en evighed. Der var tit, når jeg havde sådan en strikkeaften. Altså jeg kunne ikke nå mere end 2 eller 3 runder. Klært havde larm. Det var mine katte sidder og spiser. Og de har sådan lidt et alternativt foderbræt hernede, hvor det er sådan nogle, man skal sådan skrabe maden ud, så det tager lidt tid. Men til gengæld så får vi ro med, at de styrter rundt omkring, og ved at vælte det hele, så kommer der bare sådan lidt kratten i baggrunden. Betragtes som sådan lidt ASMR-agtigt. Ja, det har jo taget en evighed at strikke de her runder, altså hvor man sådan på sådan en aften, man kunne bare, altså jeg kunne bare ikke se, at der kom nogen, altså hvor man ikke kunne mere end 2-3 runder på en aften, og jeg bare ikke rigtig følte, at jeg kom nogen vegne, og det var sådan et stort stykke stof, og man har strikket sådan et stykke her, altså det kunne bare ikke ses. Så jeg synes virkelig, det er tilfredsstillende at strikke de her ærmer. Ja, skal vi lige prøve den på. Jeg tager lige denne her af. Jeg prøver ikke kjolen helt på. Jeg prøver bare lige sådan hurtigt ærmet på. Kan man godt lige stikke ind i her. Så det begynder at ligne noget, ikke? Og de er så flotte, de her udtagninger, indtagninger. Og ja, det spiller bare. Ja, det ser super godt ud. Den skal så bare være længere, ikke? Jeg kan godt lide gode ærmer, og jeg har masser af garn. Så jeg kan godt give den sådan lidt ekstra. Det kan jeg godt lide. Så det er bare helt fantastisk. Det er... Altså normalt så er jeg ikke så glad for at strikke ærmer, for det der med, at man hele tiden... det der med, at man hele tiden sådan skal køre magic loops, og det er kun sådan 2... Jeg har kun for- og bagstykke. Men det der med, at man hele tiden skal skifte, det kan godt være irriterende, men det er bare så tilfredsstillende også, når man har siddet med noget, der har været så langt. At så kunne lave de her ærmer, hvor man bare virkelig kan se sådan, wow, hvor har jeg nået meget på en weekend, ikke? Så det er bare helt vildt dejligt. Så jeg har sådan virkelig fået gejsten tilbage fra projektet, og tænker, skal jeg ikke strikke en til bagefter? Ja, jeg tænker sådan en varm orange, sådan nektarin, sådan, altså sådan skallen på nektarin, eller sådan blodappelsin, og sådan noget. Ej, det kunne bare være så flot også. Så ja, det kan jo være. Nu har jeg jo opskriften, så kan det jo være. Så det kører bare, og jeg kan jo altså begynde at kunne se, at jeg jo snart bliver færdig med Oh My Figure-kjolen. Det sker. Jeg bliver faktisk færdig med den. Fantastisk. Jeg glæder mig så meget til at kunne stå her og vise den frem for jer. Men der skal lige strikkes halvandet ærme og lukkes af, og den skal en tur i vaskemaskinen. Den skal ikke blokkes, fordi det er rip, så den skal bare vaskes. Og i morgen der skal jeg til noget, som jeg aldrig har prøvet før. Jeg skal i strikkebio. Det har jeg aldrig prøvet før. Det er i Cinemateket, og filmen hedder Moonrise Kingdom. Det er en Wes Anderson film, som jeg aldrig har set, men jeg har set en del af hans film. Jeg kan godt lide hans sådan lidt finurlige humor og de der flotte farver, der tit er i hans film. Så det skal ind i strikkebio i morgen med en veninde og se. Og jeg glæder mig rigtig meget. Det er sådan op på taget, så det er sådan udendørs, men man kan nok sådan dække det lidt til, og så noget man også får en drink. Altså normalt så vil jeg jo tage noget med, men bare sådan mindless, men jeg har bare ikke lyst til at strikke på noget ligegyldigt. Altså jeg har ikke lyst til, jeg har sådan en karklud, jeg er i gang i, men jeg gider ikke at sidde og strikke en karklud til et strikke-event. Så jeg overvejer lidt at tage den her med. Selvom det er jo, altså, det er jo hele tasken, det kommer til at fylde, men det er bare den, jeg har lyst til at strikke på. Ja, så til den med, og så kan det være, at jeg måske også lige smuler den der klud ned i. Bare sådan, hvis det er helt umuligt, så kan jeg sidde lidt med den. Det skal nok gå. Jeg er jo vant til at sidde med og strikke på den, når jeg ser fjernsyn herhjemme. Og jeg kan godt få, jeg har sådan en lille notetingst, hvor jeg skriver ned, hvor jeg sætter hak med, hvor jeg er nået til, så jeg kan holde øje med mine indtagninger og udtagninger. Og den kan jeg godt lige have liggende i skødet, eller i lommen, eller med en kuglepind eller noget, så må ikke, det går.
Jeg tjekker ind, når jeg har strikket kjolen færdig. Kan I se, hvad jeg har på? Det lykkedes. Jeg er blevet færdig med den. Jeg skal lige justere kameraet. Jeg er stadigvæk lige i gang med hæfte ender, så der sidder lige en nål i her. Men ja, jeg håber, at man kan se den ordentligt. Jeg kan lige dreje lidt ned her også. Jeg synes, den er blevet meget, meget flot med de her indtagninger her. Det spiller bare. Jeg tror, hvis der var én ting, jeg skulle have lavet om, så er det i opskriften. Der kan man justere efter sig selv i højden. Og jeg er ikke så høj. Men jeg tænkte sådan, jeg kan jo bare slutte kjolen før. Jeg skulle nok alligevel have gjort det, hvor man justerede, altså hvor man gjorde den lidt kortere. Og det ser her bagpå, jeg ved ikke, om jeg kan gengive det ordentligt. Men altså denne her, I kan se, der kommer sådan en hvor den deler sig ud. At den tror jeg skulle have siddet lidt heroppe i stedet for. Nu sidder den dernede. Men ja. Oh well. Hvis det er, jeg bliver super, super glad for at gå med den, så kan jeg overveje at strikke en til. Ej, hvor er det vildt at stå med den på. Det er simpelthen så sindssygt. Ej, prøv lige at se de detaljer der. Ej, den er lækker. Den er super, super lækker. Jeg tror, jeg kommer til at blive så glad for den til vinter. Men hvor har det bare været et fantastisk projekt. Jeg er så stolt af, at jeg er blevet færdig. Jeg tænker tilbage på der i september, hvor jeg startede den. Også i en vlog, hvor den her kanal var sådan helt spritny. Og jeg var sådan lidt, gud, om jeg kan finde ud af det, da jeg gik i gang med den. Altså alle de der forskellige ting, man skulle. Men jeg synes faktisk, at det har været et okay nemt projekt, når man først sådan forstod opskriften. Altså det er jo bare double rip og indtagninger og udtagninger. Og så smide raglan, halløjsa, ikke? Altså det er jo faktisk ikke rocket science. Og det er sådan, hvis man har den tilgang, man bare tager en side ad gangen og tager en sektion ad gangen, og så følger det der med ens mål. Altså, det virkede bare så uoverskueligt for mig at skulle gøre det, fordi jeg måske ikke er så øvet en strikker i forskellige opskrifter. Så det var lidt... Det var for mig virkede det meget uoverskueligt, men det var det ikke. Og jeg er simpelthen så stolt af at stå her og være færdig med den. Og jeg håber, I har nyt at følge med på min sprint med at få den her kjole færdig. Jeg håber også, I har været inde og se min opstartsvideo på den her kanal, hvor at jeg har en weekend for mig selv, hvor jeg starter det her projekt og ser, hvor meget jeg overhovedet kan nå at strikke. Det har været en super oplevelse. Tusind tak, fordi du har fulgt med. Er det en opskrift, du kunne finde på at strikke? Er der nogle andre kjoleopskrifter, som du kan anbefale? Så vil jeg også meget gerne høre det.
Tusind tak, fordi du har fulgt med så længe, og vi ses bare i min næste video.